Hej og velkommen til 13. episode af vores opgraderingsserie. Vi starter med 6 point i banken fra sidste gang, og ja, hvad der minder om et halvt sølv, halvt bronzehold til vores første kamp med Bundesliga-holdet, og kommer op mod et FC Swag-hold med informen Kevin Trapp og Götze i offensiven, og Reus og, hvad hedder det, Shaqiri, som de to angriber, selvom de normale kanter, men Rukavitska spiller sig godt, bliver spillet godt igennem og brænder desværre chancen på hans inform Trapp. Og efter det så sender han en god bold igennem til Reus, som er svær at have med at gøre, men Alomerovic er også en fin målmand, der får blokeret den i første omgang og får taget den på stregen i anden omgang med vores forsvar. Rukavitska igennem og ind til Højbjerg, som får en god chance, men sparker på stolpen, og den rører ud igen. Så kampen ender 0-0, og han får kampspiller til hans målmand, selvom to af vores spillere har samme rating. Lidt en kedelig kamp, men det er, vi kunne desværre ikke vinde, selvom vi nok havde de fleste chancer i kampen i hvert fald. Så det giver ikke så færdig mange point, når vi får den første uafgjort i den første kamp i divisionen, så I kan se sig rent buren, og nu uafgjort er også okay. Det giver nogle point. Så har vi 9 point, og vi bruger 7 af dem på det her Jalsin, som vi har haft et tid til Salah, som er en udmærket central midtbanespiller, bare for at få nogle flere sølvspillere til vores Bundesliga-hold, da det ikke er et hold, vi ikke ligefrem vinder med hver gang. Det er lidt synd, men det er ikke det bedste endnu, men det bliver selvfølgelig bedre med tiden. Så går med det franske hold næste kamp. Vi kan desværre ikke se hans hold, fordi vores optagelse gik i Udu, men to spins her af Lasse og skidegål med Sarko til at starte kampen. Det er en god start af 33 minutter. Men vi får problemer med De Bruyne i den her kamp, og han skubber sig igennem vores forsvar og hamrer den ind. 5-star weakfoot, så lige meget hvilket ben han sparker med. Til 1-1. Og Jan Halaif bliver desværre også der får chancen mod os, og han hætter over mål her, heldigvis. Men igen De Bruyne, som vi åbenbart havde store problemer med. Og så bliver vi altså fanget på en kontra, hvor vi ikke kan følge med. Mkhitaryan, der løber den op. Vi har altså hurtige forspillere, men vi kan alligevel ikke følge med, når han spiller på tværs 2 gange. Uden der offside, og så stiller vi lidt ind, og vores målmand jo ikke kan være begge steder på en gang. Men vi skaber en god chance igen, inden kampen er færdig for at få udlignet. Gennem forbi 3-4 mand og skyder på, men målmanden tager den, og der er ikke så mange chancer til igen efter det, da kampen ligesom er færdig. Og heller ikke nogen kampspiller, heller ikke nogen sejr eller noget som helst. Så det er en rigtig træls kamp at komme med væk fra. Et enkelt point for vores mål, som var skidegål, så 2 point for kampen. Nu gør vi har 4 at tage. Hvilket også er okay, men vi kan ikke bruge det sådan noget indtil videre. Vi går selvfølgelig efter på det franske snart igen, da det er det, der ikke har så mange sølvspillere lige nu. Og det sidste hold, vi kommer mod, er et Premier League-hold med Özil og Sturridge og Vertonghen og lidt andet. Det er et udmærket, ikke super dyrt, men alligevel okay hold. Og Parker skal vise sig at være den gode mand i den her kamp og gå ind og score sit første mål her. Fint mål lige en lille dribletur. Og så en god afslutning i kort hjørne, men vi får problemer med Sturridge i den her kamp, som man jo så ofte gør i Ultimate Team, er han en svær mand at have med at gøre. En god afslutning med venstrebenet over et langt hjørne, og vi kommer på 1-1. Og efter det så Sturridge igen. Højrebenet den her gang. Sparker den i det korte hjørne rundt om målmanden. Lille finesse rundt om her inde i anden halvleg. Træls at komme bagud i sådan en kamp, der vi ellers følte, vi havde klart flere chancer, men det hænder. Heller ikke sådan. Kun to mere efter at gå ned og afdule målmanden, skyder ud for feltet lige præcis. På kanten af feltet, og får et ekstra point for det, og så Parker scorer sit andet mål i kampen allerede. Og direkte efter kickoff, så samler vi bolden op igen og tager en tur ned igennem med et par pasninger. Som I kan se her, så kommer vi også igennem igen med Parker, Lasse løber igennem og scorer Parkers hattrick. Det er det første hattrick, vi har scoret i et godt stykke tid. Men dejligt at få til 3-2, en hurtig måde at forvente kampen på, og skaber også klart flere chancer i resten af kampen her. Forsøg på et fancy finish, som ender med at blive et dårligt indlæg. Noget vi skulle have scoret på, og Rukavitska samler den op her, og et lob ud langt ud fra, men er faktisk lige ved at snyde målmanden, da han er langt ud fra sin drej. Og Salah her det sidste også går igennem, og så får sit debutmål. Et flot af slagsen også. lille rebound målmand, der ellers redder den i første omgang, og vi kommer foran med 4-2 og et hattrick. Der var ikke noget clean sheet, men en god kamp, der et hattrick også giver hele 3 point. Og kampen spiller til Parker selvfølgelig. Så en sejr nu har gjort, og en tabt kamp i den her episode, hvilket er jo selvfølgelig lidt en blandet gang. Lang gang kampe, men 12 point for kampen, hvilket gør, vi har 16 point. Som vi selvfølgelig skal bruge nogle af, og de første vi bruger vi på Yassian, som vi har haft i lang tid, og opgraderer ham. Han er også en god spiller. Til Kapo, som er en spiller, der minder mig om Barsøl. Men her slutter episoden, og serien lige for lidt, fordi vi har ikke optaget mere, og Lasse er ikke hjemme på givet tidspunkt, så vi optager mere en gang, når han kommer tilbage. Men der starter en ny serie inden alt for længe, som jeg nok skal få mere at vide om, når den engang kommer ud, men der går nok et par dage. Så, hej hej.